vi samlet. Hele familien er i bælt. Vi skal lave noget nyt. Vi skal lave tøm en bælt på 1 minut. Og vi har de perfekte testpersoner. Stephanie, Melanie, Arthur og William. Jeg tror ikke, William vil være poppets. Han vil nok have noget amerikansk slik. Arthur vil gerne have poppets, fordi at, når han sidder og trykker over i skolen, så, så kommer pigerne også hjem og lave. Så derfor så, så det her er et testforsøg, om det kan lade sig gøre. Og hvis de får mange ting, så kan vi jo godt gøre det. Hvis de ikke kan finde ud af at tage særlig mange ting, så gider vi ikke alligevel. Så nu følger vi med, og så ser vi, hvor meget ungerne tager. Og vi starter med Melanie. Og vi slutter med Stephanie. Så nu giver vi en gas. Så følg med her på kanalen! Så er Melanie klar. Melanie? Er du klar til at tømme bænd på 1 minut? Mhm. Hvad er det første, du tager? En af dem, der er. En blæksprut? Det er i orden. Melanie, når vi siger til, så har du 1 minut til at tømme bænd. Og alle dine varer, dem skal du bære. Du må ikke tage mere end en af hver ting. Og så skal du op til kassen og lægge dem, inden der er gået 1 minut. Og der bliver kaldt, når der er 30 sekunder tilbage. Ja. Så siger vi 3, 2, 1. Kom så, Melanie! Ej, hun tager en der. Ej, en stressbold. Og hun må jo kun bære det. Åh, det var sgu være den der. Den store også. Nå. Kan du bære det hele, Melanie? Det tror jeg. Ej, se, hun har allerede gået for langt. Hva? Hvad skal du med her, Melanie? Der er masser af tid. Ja. Nå, skal du over til slikken, eller hvad? Der er også bamser der. Ej, der er 30 sekunder. Åh, der var en god kat der. Så er der Elmers. Elmers. Åh, tak, I siger det pindes. Åh, cotton candy. Ja, du må godt lige lægge det. Så må du godt lige tage noget mere. Jo. Laffy Taff. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lad os se, ja, du har været. Lad os se, hvor du har valgt, Melanie. Du kan godt lide bamser. Ja, det er faktisk godt. Den her. Mm. Den her. Tak, Isha. Og så har det er en stor blæksprutte. Skal jeg være glad? Nå, ja, selvfølgelig skal man være glad, ja. Det er okay. og så den her. Nå, lille kat. Det er okay. Og så den her. En stressbank? Stressbank, ja. Og det her Mentos. Mm. Og så, jeg tror, er det ikke popcorn? Nej, det ligner popcorn, men det er Candy Floss. Ja. Der smager af Dr. Pepper Cola. Mm. Og så den her stressbank. Mm. Og så det her. Ja. Puslespilspoppe. Og så den her. Ja. Og den her. En Lavitaf. Det der, det tog du bare, du ved ikke engang, hvad det er. Nej. Det var bare for at få et eller andet. Det er også okay. Og nerds. Og nerds, dem kender du, ikke? Ja. Fedt. Hvad så? Er du glad for dem? Ja. Det var godt. Vi ses med dem. Er du klar, Arthur? Ja. Er du klar, tidstager? Mhm. Så siger vi 3. Ho, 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 ho. Stille og roligt. 3, 2, 1, nu! Skal også kunne bære det. Åh, op. Hold nu op. Han skal godt nok imponere nogle damer, ham der, Arthur. Hvad er det, Simon? Ja, han er hurtig, ham der. Han tabte den ært. Hej, han har tabt det hele allerede. Åh, han går direkte til slikken. Skynd dig at lægge dig op, ellers så løber din tid, min ven. Ej.
Nå, det var sejt. Har du fået booster eller hvad? Nej. Nå. Nå, Arthur. Lad os se, hvad du fik fat i på din 1 minuts meget, meget hurtige løb. Du tabte også en masse ting. Ja. Ja, det er jo ikke dine ting, så. Nå, lad os se, hvad du har fået. Mike og Nike. Den har du fået nogle stykker af, kan jeg se. Ja. Kender du dem, eller tog du dem bare? Tog dem bare. Flere. Endnu flere. Endnu flere. Sour Patch. Sour Patch. Der er altså til noget fredagsnål i dem der. Simpel. Hvad skal du bruge den til? Skal du trade med en af damerne over i skolen? Nej. Nej. Et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er. Nej. Du tog bare et eller andet i panik. Det er sejt, altså. Tak, jeg siger. Lad os bare se bordet nu her. Så er der Bounty, Milky Way, Smarties, noget andet stress, nogle Tangles, Razzles, noget salmiak, og så en Snappers med pivdyr. Hvad så, Arthur? Var det fint? Yeah. Var der noget, du har fortrudt, du ikke fik taget? Nej. Nej, du fik det hele med? Ja. Yeah. Sejt, Arthur. 3, 2, 1. Nu! Go. En banan. Oh, der var 2 bananer. Der var 3 bananer. Ej. Oh, skal du ikke have flere? Okay, hun er allerede klar. Hun skal simpelthen bare slikke hende her, tror jeg. Ej, der er altså fredagsknoller der. Det ligner en slikke børge. Der er simpelthen nogen, der godt kan lide den amerikanske der. Åh, oh, der var nogen, der havde sagt, nu tog hun igen for meget, fordi hun spasser hende der, Stephanie der. Og hun har også hun har glemt, at vi har japanske soler, det ved jeg, hun godt kan lide. Husk, at det skal lægges på disken. Åh, oh, shit. Det er sejt, Stephanie. Hva? Var det hårdt? Ja. Ej, 1 minut. Hvad har du fået? Jeg har fået et eller andet, jeg ikke ved, hvad er. Jalapenos. Ja. Chips. Og så har jeg fået det her. Cotton candy. Ja. Mm. Og så har jeg fået... Og du har taget sodavand. Sodavand med, jeg tror, det er appelsin. Ja. Ja. Appelsin eller mango. Så har jeg den her banan. Ja, den skulle du have 3 af. Ja. Jeg stressede. Så har jeg en KitKat. Nej. Og så har jeg den nu. Nuts. Mm. Skal vi så bare se, hvad der er, der så er? Yeah. En hvid lion. 3 sodavand. Der er fredagsnotter til mange, mange dage, hva' Stephanie? Ja. Yeah. Hold nu op. Hvad så? Er du tilfreds? Ja. Hvad med det der fitnesstøjs der? Det tog jeg faktisk ikke. Jeg tog kun den. Ja. Har du troet, du ikke tog mig værd? Nej. Du må have en far, der har meget fedt tøjs. Yeah. Ja. Vi ses, Stephanie. Ses. Det var en kæmpe succes. Hvad siger I? Var det sjovt? Ja. Det var virkelig sjovt. Og ved du, det var ham, der tog tid. Han er genial til tidstagning, så han skal have fri den dag, vi skal lave det. Vi laver det. Så følg med på Facebook, eller TikTok, eller YouTube eller noget. Så laver vi en masse konkurrencer. Fordi det her, det er vildt. Skal I være med til at se det, når der kommer en, der skal tømme et bælt på 1 minut? Yes. Yes, det bliver fedt. Vi glæder os helt vildt. Det bliver mega sjovt. Vi ses altså. Ses!